Hvordan er jeres evner inden for FIFA? Jamen, jeg tror, de er ganske udmærket over middel, tror jeg, inden for vores verden. Men det får vi se. Det er derfor, vi er her for at teste. Vi skal forsøge at lade være med at ødelægge særlig meget, ikke? Og så trykke kryds ret meget, tænker jeg. Det er klart lige at få ind over Falk her, det kunne være... Jeg har budgetteret med en overtidsscore, ikke? Igen, så det er det, vi regner med. God kamp. I måde. Det, kom så! Præcis. Nå, er vi klar, eller hvad? Lad os give det skud. Ja, lad os prøve. Det starter hårdt ud, mand. Det kan godt se det, eller sådan noget. Det er Vabro, jo. Får du den derovre? Åh, gud, chip. Nej. Pas, sagde han. Det er ikke et skud. Kæft, det er lækkert chippet. Jeg ved ikke, hvorfor. Jeg tror, det er lidt panik, at jeg vælger at chippe der. Hold da kæft, mand. Det siger vi ikke til nogen. Nej. Paniktryk. Det er sgu et chip. Oj. Ej, det sker jo heller ikke, altså. Ja, vi venter lige med at juble inden. Det er en klassisk regel, ikke? Kan vi sige. Det er dig, der tager. Det er dig. Du har ham. Jamen, det er to skud, to mål, ikke, altså? Stærkt, mand. Det er fandme kynisme, som vi kender Brøndby. Vi skal i gang. Vi skal i gang. Der skal andre boller på suppen, ikke? Ja, det skal der. Nej, de skulle have den ikke. Ej, hvor er du syg, mand. Hvorfor fanden ikke? Hold kæft, hvor er det køligt. Jeg er lidt i tvivl om Simon han ikke kan takle der. Jeg får sige, det er min, det der. Det er faktisk min skyld. Jeg tager ham på min kappe. Det der, jeg havde brug for. Oj. Nej, det er godt lavet. Det er fandme godt lavet, ellers. Ej, nej. Hvor spiller han det? Sidste gang. Hvad er det for? Kom nu. Altså, vi har sådan en kvistpring i toppen. God første vej. Meget lige. Det er ikke så er det i fald igen nu? Det er faktisk meget sjovt. Det er godt lille. Hvad er nu det, altså? Så. Oj! Jamen, du skal have den her turen, ikke? Det er sgu da helt vildt. Skal vi udskifte den? Ja, skal vi gøre det? Ja. Hvad er langt igen? Nu skal vi altså lige sætte offensivt her. Ja, hvem skal ind og afgøre den? Det er lige før, vi skal parkere, eller skal vi bare forstå? Ja, vi parkerer ikke noget her. Nej, det tænker jeg heller ikke. Det er også der er med. Det er rigtigt. Det kan vi ikke finde ud af. Keeper. Nej! Ej, var det godt op, mand. Kæft, mand. Skal vi bare have en lang sav? Puh, ja. Det er den længste sav, man overhovedet kan lave. Vi kommer her. Altså, hvor langt er det? Ej, mand. For helvede, altså. Det var... Så varmede vi op. Var det opvarmning, eller var det... Kæft, mand. Udmærket. Ja, det var godt. Var det det, eller var det? Du er fandme god, egentlig. Kæft. Tak. Det gik, som vi havde håbet på. At vi tog en meget sikker to vi så. Jeg synes, det var et kryds, ikke? Det var en minimum forlænget herfra. Altså, det var meget tæt kamp, det synes jeg. Nej, det var meget tæt kamp. Det var meget tæt kamp. Jeg synes lige, vi var skarpe, ikke? Ja, en lille smule. Vi gjorde det sgu godt. Jeg må indrømme, at han skulle bruge fyr og have på sin hånd. Med Kuse, hvordan klarede Falk det? Jamen Falk klarede det egentlig helt fint, synes jeg. Han bruger stadig et pil til sådan at bruge sådan en analog. Så det ville gøre lidt sværere, men han gjorde det rigtig godt. Vi hjælper dem nok ikke lige frem til at finde deres allerbedste spil frem. Det gør vi nok ikke. Det var sjovt for os at prøve at få lov til at spille. Ja, det var en fed oplevelse. Vi har kun fulgt med på tv, så det var sjovt at prøve.